Goddag. Jamen, jeg kunne godt tænke mig at vide lidt om buddhisme og de tre hovedbegreber. Nå ja, selvfølgelig vil du have noget viden om det fra os af. Ja, det kunne jeg godt tænke mig. Så Bare en efter en. Tak. De tre hovedretninger inden for buddhisme, Mahayana, Theravada og Vajrayana, har forskellige tilgang til praksis, tro og mål. Men de deler også fundamentale principper her, en beskrivelse af både ligheder og forskelle. Kom godt den her så. Yes, kan du fortælle mig om det første hovedbegreb, Mahayana? Yes, det kan jeg godt. Mahayana er en, der søger at hjælpe væsener til at oplyse og fokusere på bodhisattva-idealet og tilbedelse af flere buddhaer og bodhisattva'er. Ja, var det det hele? Yes. Yes. Jamen Ali, kan du fortælle mig lidt om det andet hovedbegreb, Theravada? Jo, selvfølgelig Theravada ligger vægt på individuelle oplysninger gennem meditation og følger den oprigtige lærer tæt. Så den lærer meget, meget tæt, og ja. Ja, okay. Har du noget andet at sige? Nej. Nej, det er fint. Jamen Ibrahim, kan du fortælle lidt om det sidste hovedbegreb, Vajrayana? Ja, det kan jeg godt. Yes. Vajrayana er en historisk tradition, der inkorporerer transiske metoder og praktiserer forhåbentlig at opnå oplysninger. Okay. Det var det. Yep. Jamen Ali, så er vi tilbage til dig igen. Kan du fortælle mig lidt om forskel og ligheder på den første? Yes, jeg fortæller lidt om ligheder. De 4 ædle sandheder fortæller jeg. Alle tre retninger accepterer de 4 ædle sandheder, som er fundamentet for buddhistiske lærer. De beskriver lidelsen, natur, dens årsager og muligheden for at fjerne lidelsen, og vejen til at opnå dette, som er den ædle fordelingen vej. Yes. Ja, Bilal, kan du fortælle mig lidt om karma og genfødsler? Jo, selvfølgelig er det. Karma, det er for eksempel det, hvad man får tilbage. Så hvis du for eksempel har været en dårlig person, opfører dig dårligt, går ud og stjåler ting for folk, andre mennesker, så kan det være, at du, når du dør ned i graven, så kan det være, at de sjæl kommer tilbage, som for eksempel i krig, som der ikke kan kigge op til skyerne eller sådan noget, kan ikke se solen ordentligt og så videre. Og så hvis du for eksempel har opført dig ordentligt, været et godt menneske og sådan noget, så kan du måske komme tilbage som et almindeligt menneske, eller et dyr, du gerne vil, eller sådan et frit dyr. Yes. Og det er det, de tror på, eller? Yes, det er det, de tror på. Yes, Ibrahim, så er vi kommet til dig. Kan du fortælle mig lidt om meditation og etisk liv? Ja, selvfølgelig. Alle tre retninger understøtter meditation og etiske principper som centralt praksiser, der hjælper individet med at udvikle visdom, medførelse og koncentration. Det er det, jeg kan fortælle om. Yes, godt. Jamen, jeg spurgte dig lige før, om du kunne forklare noget om ligheder og forskel. Yes. Yes, kan du forklare noget mere om forskel? Jo, selvfølgelig. Jo. Med mål og fokus vil jeg nu forklare lidt om Theravada. Hun fokuserer, eller start lige om. Yes, jeg spurgte dig lige før, om du kunne forklare lidt om lighed og forskel. Jeg hørte ikke så meget om forskel. Jo, selvfølgelig. Kom ind. Kom med forskel. Mål og fokus. Theravada fokuserer på individuelle oplysninger. Målet er at blive en ahat. En, der er fri, lidelse og samsara. Yes. Jeg kan fortælle mig lidt om forskel igen her, Bilal. Jo, selvfølgelig. De bruger meget meditation, Ja. men også bønner, ritualer og tilbedelse af buddhaer og bodhisattva'er. Okay. Yes, nu har jeg været igennem de andre to kulturer. Ja. Kan du fortælle mig lidt om forskel, Ibrahim? Kan jeg godt? Jeg kommer til at fortælle om Vajrayana. De bruger transiske metoder som mantræer, visualisering og ritualer for hurtigt at opnå deres oplysninger. Ja. Så